godt lige gå væk, tak. Hvad siger du, Drej? 5 små aber sad på en gren. 5 små aber sad på en gren. Og drillede den store krokodille. Og drillede den store krokodille. De sagde, Ebbe, du kan ikke fange os. Du kan ikke fange os. Men den store krokodille svømmede nærmere og nærmere. Og haps! 4 små aber sad på en gren. 4 små aber sad Det er da på synd en for ham. gren. Og Var det dumt? drillede den store krokodille. Hvorfor var Nej, det det er sgu dumt? da ham, der sagde, vi ingen penge får. Altså, hvem er du, seriøst? Hvem jeg er? Hallo, luk Jeg er røven. nordmand. Hun huller. Hun huller. Store krokodille svømmede nærmere og nærmere. Og haps! Ja, okay, fint. For helvede, op med dine lapper. Meld nu det der. Det er en tango nede. Sidder og kører på mig psykisk, altså det er fucking spil, altså. Kan du ikke tåle, altså lige blive kaldt lidt ord, altså. Kører på det psykisk. Ja, du gør sgu da. Eller... Noget gamle impound. Fordi